Her har vi lavet en opstilling af, hvordan vi brænder. Og her kan vi se, at vi har puttet kalkvand i den her, i det der er det lyserøde. Og det er blevet lige nu blandet med CO2, som, og det danner bundfald og bliver til sådan nogle kalkklumper. Og ja. Jeg kan lige vise den, så I kan få et bedre overblik. Så her har vi så bundbrænderen, og det er sådan det ser ikke så sikkert ud faktisk med der plastik. Men ellers så har vi vandet. Så skal I se, at kringen passer I på, når I rører. Og så har vi faktisk et billede som inspiration. Og her er billedet, som vi bliver inspireret af. Og det skulle, ja. Yes.